rolling slow on a southern line. Ja, der har vi alle vågnet op efter en kose nat søvn på hotellet i Wiesbaden. Den overnattingen, den er helt uvurderlig. Vi er alle klar til at køre videre på turen sydover. Ja, næsten alle der. Når vi kører sydover det første stikket fra Østfold til Wiesbaden, så er det lidt forskelligt, hvilken rute vi vælger gennem Danmark. Der kan vi vælge enten Frederikshavn Göteborg ned gennem Jylland, vi kan vælge Øresund Storebæltsbyer, eller vi kan vælge som i år, at vi kører over Rødby-Puttgarden. Der er ikke den store forskel i køretid, uanset om man vælger den ene eller den andre vejen, og prisen det er også lidt op og ned, alt efter kronekurser etc. Hvilken valuta færgeselskaberne sælger billetten i. I år vurderede vi, at Rødby-Puttgarden var det bedste alternativ. Det er den decideret korteste. Når vi fortsætter sørover fra Wiesbaden og ned mod den spanske grænse, så hvis man ser på Google Maps, så er det ikke den store forskel i køretid heller. En halv time, om man vælger at køre ned i Tyskland, eller om man vælger at køre ind i Frankrike og den vej nedover. Men der er ganske store forskelle alligevel. Hvis man vælger at køre ned igennem Tyskland, så får man ofte et lidt pænere scenery. Turen ned igennem Frankrike, den er jævnt kedelig. Og så er den bompengebelagt. Turen gennem Tyskland derimod, den er gratis. Men standarden i Tyskland er også vældig mye dårligere end motorvejsstandarden i Frankrike. Der er mye vejarbejde, og du er antageligvis kommet til at holde ganske mye i kø, som forlænger køretiden betragteligt. Vi kommer til samme konklusion hvert år. Når vi kører fra Wiesbaden, så kører vi via Kaiserslautern til Saarbrücken og ret ind i Frankrike. Derfor tager vi motorvejen hele vejen ned til den spanske grænse. Standarden på motorvejen er mye bedre, og det er sjældent noget videre med kø, bortset fra når det kører tværs gennem Lyon centrum. En sådan liten bismarck er, at fra at komme fra verdens vel mest hensynsfulde bilister i Tyskland, så kommer du ind i Frankrike til verdens vel mest hensynsløse trafikanter. Det kan godt komme sådan lidt bort på, når man kører over grænsen. Som sagt, vælger du denne ruten, så får du mye bedre kørekomfort, men den er også signifikant dyrere. Vi betalte totalt 1056 norske kroner i bompenge for at strække fra Metz og ned til den spanske grænse. Men det er absolut værd det, om du har pengene til det. På B&B Hotel Wiesbaden Hauptbahnhof, der er et check-out arrangeret på forhånd. Du trænger ikke at gøre noget som helst. Det er bare at pakke og få lov til at rumme. Vi ved vel alle, hvordan det går, når man skal ned i receptionen og tjekke ud, og kommer ned og opdager, at der står et helt U14 fodboldlag, og skal tjekke ud foran dig, og ingen ved, hvad som er var, eller at minibaren ikke var gratis, etc. Så dette er en kæmpe praktisk løsning. Pak og rejs. I was born to make you happy. Så er jeg skulle synge karaoke med Britney Spears. Jo, det er sandt det. Ja. Og venter vi bare på disse træge Teslaerne. Så er vi midt igen. Det er søndag. Søndag er der stængt. Så skal vi prøve at se, om dassen er åben. Som jeg husker, så er det ikke det, så vi ender vel op på McDonald's igen. Så Lene kan bestille 3 Big Tasty menuer. Så den ikke jeg er byggeautomaten.
Denne gang blev det også til et lite praktisk kurs i filbytte og tyting på fransk, efter at GPS'en ledte os ind igennem Metz centrum. Liland og Evelyn satt bak og skrev. Ja, stengt er det, men søndagsmusik er det i alle fall. Dassen var stengt det de også, og der blir det vel mærke. Okay, akkurat verdens minste kjøpesenter dette. En fransk designerbænk. Men dette er automatisk. Smart. As evening settled down, Axel Acer said we made a daring final score. A pizzeria was closing, but we slipped right through the door. Fresh pizza saved the evening as the daylight disappeared. The road ahead was calling and the Spanish border near. In Bezier's in the darkness, one final charging scene. A Frenchman cleaned his windshield till Lean copied him routine. Han driver og skal jobbe med GPS. Jobber med GPS. Det er KFC, da. Ja, der var den. Hvorfor peker til Lene? KFC. Wax on, wax off. Wax on. No, Danielsson. Helt enig. Hun er ikke som os andre. Drawing near, the Golden's bus keeps rolling south with laughter, miles and cheer. We're the Golden's bus flying through the night. Southern France behind us and the border lights inside. Dawn-skin got them all. Ja, der har intet døgn gått, og som morgenen gryr, så passerer vi spanske grænsen. Og vi fortsætter naturligvis i næste afsnit ned gennem Spanien. Ønsker du at blive varslet, så husk at trykke subscribe. Tryk også gerne på like-knappen, så vi kan se, at folk faktisk liker indholdet, vi laster op. Og til de, som ønsker at følge os videre i del 4, der ser vi på gensyn, og har det godt så længe.